bedt om en bedre start. For fanden, Jeppe. Jo, du kusser. Kusser. Hold din mund. Ja, sådan der. Nej! Nej, nej! Skete ikke noget. Døde du ikke engang? Det gør jeg lige om lidt. Som i der. Au. Du døde af første skud, Søren. Hvorfor? Jeg fyrer dig lige i ansigtet. Og der sker bare ingenting. Au. Hvem prøver du på at være? Brucey, eller hvad? Nico! Ej, Jeppe! Let's go bowling! Au, au, au. Don't you dare. Hvorfor dør du ikke? Et eller andet på, eller sådan noget. Du har hvad? Væk fra Jeppe! Åh, ja, Søren. Og så løber vi bare i rundkreds. Det er også bare sjovt. Åh oh, nej, nu har du den. Ja, ja. Ej. Jeg kan ikke lide det, det. Du står bare ved efter. Kan du ikke lide? Nej, nej, nej. Kom nu bare. Jeg står ikke og venter på dig. Ved I ikke? Kom. Fuck. Hvordan er det, man bruger... stiger? Trykker på right trigger. Hvis du har bazookaen. Nej. Haha. Oh! Hvordan er du i live? Hvordan er du ikke i live? Taber. Er det mig, eller er tonen blevet noget grovere siden sidste video? Nej, nej. Overhovedet ikke. Jeg kan ikke lide din østeuropæiske metode. Søren troede lige, han var smart. Ja. Nej. Nåede du at tage den, og så ja. Døde du. Uden at være skiftet over til den. For helvede. Det er usportsligt, det der, Jeppe. Det er usportsligt. Okay. Det er usportsligt. Hvor er du henne? Nej, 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 nej. Jeg rullede bagved, og alligevel døde jeg. For helvede. Nej, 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 nej! Hvad sker der? Jeg mistede nærmest ikke liv. Det gør jeg så lige der. Åh, helvede sådan. Nej, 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 nej. Ja, ja. Ja, ja. What the f... Hvad nu? Jeg gled på knæene. Det har jeg aldrig nogensinde set før. Fuck off. Oh, wow, wow, wow. Giv mig et køretøj. Hvad nu? Rulle falde ned af klipperne. Sådan. Dammit! Nej! Det er træls, at man lige er sådan immun over for skade lige kort. Ja. No, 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 no!
helvede, Søren. Dammit. Ja, så kan du se, hvor klamt det er. Var det dig, der sagde det? Go eat your mom's ass. Nej, nej, nej. Wow. Damn it. Yeah. Fik til gengæld ikke nogen våben. Hey. Immun, det er ikke. Åh, du er så død. Du er ikke, jeg er ikke immun på min skærm. Hvor er du henne? Du er derop. Sådan der. Du slyngede mig ind i en væg. Long range. No. Øj, hvordan gør du det der? Jamen jeg nåede lige at se, at du var der. Så er det jo bare at reagere. Og ramme rigtigt. Dammit! Ikke for lov til noget her. Nej, jeg er misset. Nej. Jeg har bare rigtig meget i liv. Det, der er slet ikke nogen grund til, at du kommer efter mig, fordi at du taber bare. Jeg kan se det. Oh, shit. Oh, der holder en halvdød helikopter hernede. Hvor siger du? For enden af bygningen. Kan den flyve? Sneaky bastard being sneaky. Oi, oi, oi. Bye bye, Jeppe. Nej, det var bare heller ikke færdigt der. Nej, jeg fik dig. Nu er jeg bare nede i vandet. Sådan. Godt, Søren. Ej, der er bare ingen steder, jeg kan komme op. For helvede. Ja. Det er fint. Oh shit. Fuck. En hånd. Du kan få en pistol. Dammit. Jeg løb bare lige så stille bagved dig. Ligesom du gør nu. Kom nu, ram nu for fanden. Godt. Pis. Jeg flygter. Hvor flygter du hen? Væk fra dig. Shit. Ja. Yeah. Nej! Noget lige præcis over på den anden side. Yeah, fuck my leg. Get fucked. Yay, biler!
pisbiler. Nej, stop for helvede. Stop. Han gik bare som en spasser. Ja, jeg så det godt. Hej Jeppe. Oh. Der var ingen far der. Du var langt, langt væk. Kom nu. Og du kom ind alligevel. Ja, ikke noget problem. Ups. Oh! Nej! Red to the face. Nej! Nej, nej. Kom nu ind i bilen. Hvor svært kan det være at komme ind i bilen? Kom nu ind i bilen! Nej! Hey! Ja, hvad kan man lære det? Der er det er ligesom om der er lidt blod på på forruden. På min rude, ja. Nej! Hvordan døde du ikke af det? Jeg har 1 centimeter i liv. Det passer jo til andre dele. Yeah. U-burn. Dammit, jeg tror du gik igen efter, og det gjorde du måske også. Pis. Nej! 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 For helvede. Ja. Søren synes han er sjov. Yes. Nej, så nåede den lige præcis at forsvinde. Dammit. Åh, ja. Tidum. Hvor fanden er du henne? Din helikopter står her stadig. Hey, det var altså meningen, det skulle være din helikopter. Nej. Fik min granat der. Ja. Kom så, Jeppe. Kom så. Ja. Jeg kan godt lide, at vi lander nogenlunde det samme sted. Overlever du sådan? Jeg døde også. Er du okay? Hvis ikke du lagde mærke til det. Jamen jeg så godt, at... Jo, at vi landede stort set samme sted. Åh, ja. Yeah! Du ligner sådan en russer at svare på Ray. Med de briller der. Nej, stop. For helvede. Det er unfair at skyde på en mand, der er på vej op ad en stige. Altså, helt ærligt. Det har jeg aldrig gjort. Ups. Hvor er du henne, Søren? Okay, jeg kan lige rykke den lys lige op. Jamen, jeg spurgte dig faktisk, hvor du er henne. Du nærmer dig i hvert fald. Ups. Uff, parkour.
Hvor er du henne, Jeppe? Du kan ikke blive ved med at spørge mig om det samme, som jeg spørger dig om. Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Jamen i lige måde. Er du hernede? Yep. Oh shit. Damn it. Elite. Motherfuckers. Skyder ind af hustage. Fuldstændig. Ej, Jeppe, du kan godt droppe det. Drop det. Hvor er du henne, Sam? Jeg leder faktisk efter dig. Jeg er svært bekymret for dig. Oh shit. Oh shit. Ud for helvede. Åh, du er så død. Er jeg død? Nej, jeg er sad i bilen. Nå. No. Dammit. Ja! Jeg var ikke i nærheden af at kunne se dig. Jeg kunne bare se din lille pil. Er det sådan, er det nu det tidspunktet til, det sagde hun også i går, eller hvad? Ikke, nej. Nej, okay. Er det ikke noget, der hører 90'erne til? Hvad laver du så? Ingen verdens ting, Jeppe. Au. Ej. Godt nok. Balls. Ah! Shit. Hvor meget armor har du lige på, hva'? Jamen, du ramte mig ikke. Du ramte mig lige præcis, ikke? På min skærm. Protect me, old lady. Shit, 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 shit. Jeg var kun bare lige meget tæt på at dø. Ja. Lige meget tæt på at blive kørt ned i luften. I luften? Dammit! Åh. Så, nu. Hvad nu? Nu kommer jeg efter dig. Ja, det har du ikke gjort før. Russian style. Nej, jeg misser ikke. Nej, nej, nej. Keep going, keep going. Nej. Ja, du morder. Aha.